skal vi lave en Flame-finalen. Sammen med min gode ven Daniel. I kan nok genkende os på den der Nerf-video. Hvis I ikke har set det, så går hans ind på hans kanal og se det. Prøv at trykke på den. Ej, ja. Stop med at sige, så flink grin. Jeg lyder ikke sådan. Nej, men vi skal... Okay, vi skal gøre det. Du kommer til at se det på sådan lidt anderledes måde. Sige, vi siger... Det går godt. Du kan godt se det. Hvorfor flyver alle mine konflikter? Jeg rammer Vito. Den ligger nede. Pikachu sagde det. Og nu kommer vi til spændende afgørning. Power. Power. Dislike ham. Jeg har ikke engang fået nogen dislikes. Ej, ikke dislikes. Jeg er lige godt. Get wrecked. Get begge. Og se hvem jeg har fået. Jeg har fået noget nyt. Jeg skal prøve. Headshot, bitch. Du kommer for sent, Mia Vand. Siger Vand. I kommentarerne. Sig kommentarerne. Wow, Secretario. Secretario, for den klar. Det er ikke Secretario. Lige kommer. Den ramte mit ben, og den var lavet af stål. Jeg kan godt lide, at den gør sådan her. Og så... Ej, jeg fik i hovedet ikke det på video. Hvad? Vi fik det ikke på video. Jo, det tror jeg nok. Den gør kun det her. Vi fik kun det her med. Jeg kan godt lide der. Og så prøver vi med en pose. Og vi vinder. Okay. Daniel. Er det ikke nu, I siger med? Wow. Vi er næsten lige begyndt. Ja, det var det, jeg sagde det. Mit ben og mit sår. Whatever, nej. Headshot. Skal jeg lige have lavet headshot på din playplads? Ej, sig lige, hvor Flamer er dårlig, fordi... Ibra er dårlig. Ibra. Hvem siger Ibra mod Ibra? Du skal ikke ramme min løg. Nej. Du skal ikke ramme min løg. Er du klar? Ibra. Hvad fanden hvor er min Ibra? Det er den der min Ibra. Det ved du da ikke. Ja, jeg tror, Okay, så siger vi det. det er min. Nej, Jo. du sagde lige, det var den der. Jeg peger på den der. Hallo, giv mig min. Du må skrive det på bunden. Ja, det er min. Hallo. Du var det vand, kæresten. Det var den her, jeg købte hurtigt. Yes. Jeg fik. Nej, det var ikke den. Det var min. Jeg så, det var min. Den der er stadig min. Den er der håb for. Nu var man der med dårlig taber. Du ved godt, vi har vundet en gang mere med Libra. Nej, jeg har vundet 2 gange. Nej. Ja. Kosmisk indgørning. Åh, for godt. Kosmisk indjørning. Kosmisk. Ja, fuck. Lad mig se Rock Leo. Du gik hånden ind, og jeg skød. Her, tag det. Bum. Nu kommer vi til aller sidste finale. Med Rock Leo. Men nej.
skade dig. Det er Broccoli, jeg tager nu. Fugl. Skru. Hvorfor skyder du bare ikke? Hvad er det, Get wrecked! Get wrecked! Get wrecked! Get wrecked! Okay. Den er set baggrundkampe. Jeg har en idé. Jeg har en masse af baggrund, han har ikke nogen næsten. Fordi han skal gå stykker bare. Nej, vi er ikke gået i stykker. Giv mig. Er det ikke nu, du stopper videoen? Forfølg mig på YouTube. Forfølg begge kanalerne på YouTube. Min hedder Daniel Poolcool, eller hvad? Min hedder Daniel Håkondron, eller I kan bare skrive Danfree eller Daniel Poolcool. En af tingene, i hvert fald. Og hans hedder Jesper Jensen. Du skal sige